Hej Ato. Jeg vil herinde på mit toilet gerne vise dig cosinus-sinus-relationer. Og jeg vil starte med cosinus-relationen, som jeg har skrevet op her. Og jeg vil starte med, hvor at vi har højden af inde i trekanten. Det man så simpelthen har gjort, er, at man er så smart, så man delt trekanten op i to sider. En på hver side af højden. Og der har vi, eller delt siden B op. Og der kalder vi den ene for x, og den anden for b minus x. Fordi hvis du har b, og du trækker den her side fra, hvor der er x, så får du b minus x. Meget simpelt, meget simpelt. Og på den måde, så vil vi gerne udtrykke højden ved hjælp af Pythagoras. Så først så skriver vi h i anden lige med, og så ved vi, at hypotenusen i anden, altså lige med de to kateter plusset, og hypotenusen det her, så vi siger c i anden minus b minus x i anden. Vi gør nok det samme på modsat side. Så har vi c, og så siger vi det h i anden lige med, så har vi a, så det lyder a i anden minus x i anden. Total her. Sådan. Ud fra det her kan vi simpelthen sætte de to linjerne lige med hinanden, fordi begge to lige h i anden. Så jeg vil skrive c i anden minus, minus her, parentes, b minus x opløst i anden. Simpelthen lige med a i anden minus x i anden. Jeg har lige en streg her. Ja. Og for at få det til at ligne lidt mere cosinus-relationen, eller formlen for, hvordan man cosinus-relationen, så vil jeg altså gerne rykke isolere c. Så jeg lægger b minus x i anden til på hver side, for at fjerne det herovre. Derfor får jeg så c lige med a i anden minus x i anden plus b minus x i anden. Ja, og nu vil jeg så godt, nu bruger vi en af kvadratsætninger til at regne den her ud, og det lyder så, skal vi lige se. Til sidst så får vi c i anden lige med a i anden minus x, der må vi sin anden her, x i anden, og så ved vi, det er b i anden plus x i anden minus det dobbelte produkt. Så det er så bx, 2 gange bx. Så vi siger plus b i anden plus x i anden minus 2 bx. Og her kan vi se, at x i anden går ud med hinanden her. Vi har en minus og en plus. Så. Nu har vi den så næsten. Det vi så mangler, det er, at vi godt vil have x. Nu mangler vi et a og et cosinus til c. Og det vil vi så gøre her.
så bruger vi, hvis nu vi havde en, hvis man bruger en cosinus i en retvinklet trekant, en enhedscirkel, cosinus, så ved vi, at hvis vi gerne vil kunne finde x, så siger vi cosinus til c. Det kan jeg gøre herovre. Jeg gør lige sådan her. Siger cosinus kan det ikke virke noget? Satans, jeg er ked af. Cosinus til C cosinus til C. Det er lige med hypotenusen, undskyld selvfølgelig. Vi har hypotenusen A her. Så vi siger x over hypotenusen. Og så vil vi gerne isolere x. Så vi siger x lige med, så ganger vi x herover. Og løgn ganger cosinus til c over på den her side. Derefter så ganger vi også med x. Så til sidst så får vi a gange cos til c. Og det vil vi så gøre en indsæt her. Og til slut så får vi så cosinusrelationen, som lyder c i anden lige med a i anden minus x i anden. Og så skal vi så have så skal vi så have minus 2, og så har vi så a og cosinus til c. A, b gange cos til c. Hej A2 igen. Jeg vil være kort, og jeg vil lige sige her, at desværre kan jeg altså ikke nå at lave det, hvor et højden er uden for trekanten, både i cosinus eller sinus, da du kun har givet os 12 minutter. Så. Men nu får du i hvert fald sinusrelationen. Og som før, så har jeg skrevet sinusrelationen op her, som du kan se. Vi har igen en trekant, og vi har igen splittet den i to sider med højden h. Vupti, vupti, vupti. Ud fra det her, så kan vi lave, så først vil jeg starte med, at på den ene side, så vil jeg, hvis jeg brugt sinusrelationen, og så vil jeg bruge sinusrelationen til A. Sin A er lige med, og der ved vi så, at det er modstående over hypotenusen. Og modstående det så H, højden, over hypotenusen, som så er C. Slum. Og det samme kan jeg gøre på den anden side, hvor jeg så siger, det kan jeg faktisk bare gøre ved siden af. Så siger jeg sinus til C lige med H igen, og det er også modstående over for C, med lille c. Undskyld, lille a. Lille a. Og så isolerer jeg så H, isolerer jeg H på begge sider på hver af dem. Så den her, den er så lige med H, og det gør man så bare ved at gange med C, så C kommer herover. Og det lavede jeg også en fejl med før.
da jeg skulle vise cosinus. Nå, skidt med det. Det var der. H, og så siger vi sinus til A gange C. Og det samme herover, der er H lige med sinus til C gange A. Ja, eller A gange sinus til C og C gange sinus til A. Og nu kan vi så bare ved hjælp af lidt omflytning lave det om til den her formular herovre, så vi sætter dem lige med hinanden. Så lyder den C gange sinus til A er lige med A gange sinus til C. Og så så dividerer jeg med sinus på A på begge sider. Og så får jeg så C lige med A divideret og C lige med A divideret med sinus til A gange sinus til C. Og så dividerer jeg så med sinus til C begge sider, og så får vi så, at C over sinus til C er lige med A over sinus til A. Og det kan man så også gøre både med den her, både med A og B og B og C. Det kommer bare ind på, hvordan man drejer trekanten. Så simpelt er det.